Til hvad? Kan du opløse en duplex? Ja, en mur. Ja. Ja, bare jeg har, bare jeg har mu-nummer. Det betyder, at den kører på... Vildt du har kendt med her. Kendt det, er der en grund til, at jeg har smidt halvdelen af min tankvogn? Kom nu, du skal sgu da have en lille... Ja, masser af lyd, men nu prøver jeg lige at se, om jeg tager lyden af, jeg sætter... Vi har lige fået en kontakt til Ystad. Okay. Til hvad? Til Ystad. Okay. Og i Sverige. Ja. Ystad? Ja. Ja. Så vil vi arrangere, vi kommer en tur over, det kan vi lige klare til Ystad, ikke? Ja, det er jo sådan klar. Så kommer over og så lige besøger os. Ja, ja. Kører også amerikansk. Okay. Kunne det ikke være meget sjovt? Altså, hvis det kører modern, så er det fint. Hva? Hvis det kører moderne, så er det fint. Hvis det er sådan noget gammelt noget, så skal vi ikke bruge dem til noget som helst. Det er jo så mærkeligt, de kører amerikansk, ikke? Nej, det er jo ikke, hvad modeller mærkeligt har. Det er transition era. De har ikke noget, der er rigtigt. Har noget, der ligner, men det er ikke rigtigt. Ikke super. Det kan være, deres anlæg så meget ved de danske. Nå, jeg siger bare mærkeligt, at modeller er ikke rigtigt. Det ligner, men det er ikke rigtigt. Det er vi fuldstændig enige om. Ja, Det er sådan en lille
Husk, der er... Ja, det er det. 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 Ja, det er det.